Jeg hedder Mikkel Hansen, og jeg har været en del af den danske pokerelite siden 2014, og er bredt anerkendt som den bedste listemager i dansk elitepoker. Så derfor har jeg den her liste til jer om de bedste danske pokerspillere siden 2014 og frem til i dag. Håber I er klar til at kigge med. Nyd den. Nummer 6 på min liste er Jakob Suzuki Rasmussen. Bredt anerkendt på det her tidspunkt, som I ser på min skærm i 2014, som den absolut bedste pokerspiller i Danmark. Og det var faktisk ikke engang særlig close. På det her tidspunkt, der er han vel nok så klart nummer 1. Jeg vil sige sådan noget 2013-2014, at vi skal tilbage til de glade Gås Hansen-dage i de tidlige nuller, for at finde en mand, der var så suveræn nummer 1. Grunden til, at Jakob var så god i den her periode, var, at han var en af de første til at virkelig begynde at kigge ind i Game Theory Optimal, GTO, som er den måde, man spiller på i dag, langt hen ad vejen. Han forstod værdien i at have en bundsolid defensiv, og så tage den derfra og være balanceret hele vejen igennem. Udover det, så er Jakob også en ekstremt succesfuld coach, og det synes jeg trods alt lige skal nævnes her på listen. Han har coachet flere, der var i periferien til den liste her, og en enkelt en, der har været på listen. Jeg har hørt ekstremt gode ting om ham som coach. Grunden til, at han ikke er højere på listen, er, at han i perioden 2014-2025 bare ikke har været så aktiv nok til at kunne få en højere plads på listen. Han spiller 2014, 2015, 2016, tror jeg, og han begynder lige så stille at phase det ud. Han spiller stadig lidt senere hen, men slet ikke sådan på højt blus. Han har ikke været aktiv i 5-6 år i dag, som vi snakker, så derfor er det ikke en højere placering på listen til Jakob. Okay, vi tager resten af videoen siddende, så I slipper for at glo på mit store ansigt. Nummer 5 er Martin Imba Jimba Dam. This kid, som er en af verdens bedste PLO-spillere live, såvel som online. Især i PLO Tours er han exceptionelt god, men nok PT top 5 i verden. Det er i hvert fald det, jeg hører på vandrørene. Online har han også vundet en VQ main event, 10K PLO til lidt over $200,000. Klarer sig bare exceptionelt godt i dem. En rigtig teoretisk nørd, tør jeg godt at sige. Hans rise i poker, kan vi se, han har været så venlig at sende mig en graf, som vi kan se her. Vi kan se her hans første million hænder. Og heroppe, hvor han får sagt i en Discord-chat, losing is possible, I challenge the poker god to make me lose. Rest in peace, Martin. Det var hans første million hænder. Men som han også fortalte mig bagefter, efter det her, så tog det altså fart. Og så har han ikke tabt de sidste 5-6 år. Glimrende spiller, har en stor stjerne, især i udlandet. Der er ikke så mange danskere, der kender ham nødvendigvis. Han snakker rigtig meget med udlændinge også. Bor i Wien nu. Hvis vi lige tager et kig på hans henter dem op, så kan vi se, at 2019, det er fra hvor grafen var fra cirka slutningen af det, der render altså rundt og spiller 5.000 kroners turneringer på Casino Copenhagen, en 1.000 euro turnering her, men ja, som sagt, tager det fart, så vi altså spille en 25k. Og i 2024, efter han lige flytter til Wien, hvor alt bliver skattefrit for ham, så er han altså ude at spille Triton Events og har et par gode resultater. En førsteplads her og en førsteplads her. Faktisk nummer 6 på All Time Money List. Flot Martin. Nummer 5 på min liste. Nummer 4 på listen er Prudently. En anonym online spiller. Jeg er bekendt med hans rigtige navn, men jeg ved, at han foretrækker at være anonym, så det vil jeg respektere. Han har været en top dog i Heads Up No Limit siden 2017. Jeg har selv haft æren af tvivlsomme ære at spille mod ham et par gange. Har været en top dog i Heads Up PLO siden 2020. Det er han stadig i dag. Sidder nærmest på lobbyen på PokerStars, som er en af de sværeste lobbys at holde på internettet. God spiller. Har også spillet nogle tours, har som største resultat en 3. plads i Scoop Main Event til $697,000, som vel er det største danske online resultat siden Thomas Kalle Pedersen vandt VQ Main i
212 eller 210, eller hvad det var. Så han kan lidt det hele. Mest bare en heads-up specialist, og jeg kunne godt argumentere for ham højere på listen her, men jeg synes nu alligevel, de 3 over ham, de er lidt mere well-rounded, kan lidt mere måske, så det bliver altså kun til en 4. plads for Brownlee. Nummer 3 på listen over de bedste danske spillere fra 2014 og til i dag er this guy, Alexander Krøjgaard Petersen, also known as Alex KP. Alexander, som er en af mine gode kammerater i poker, har været en sand, ligesom Suzuka har han været en sand pioner. Ikke inden for teoretisk spil, fordi det er ikke noget, han vil have at sige om. Han har altid været mere en field player, og har haft sin helt egen unikke stil. Nok klart den dårligste teoretiske spiller på den her liste, og det er absolut ikke sagt i ond mening, fordi han har sin egen stil, og den har han altid fået til at fungere. Det der imponerer mig mest med ham, det er faktisk hans pionering inden for PLO Tours, som startede allerede i, jeg ved det ikke, hvornår man startede med at kunne spille dem, 2013, 2014. Jeg kan huske dengang, der var en beef i Aarhus mellem vores kontor, vi havde i Aarhus C, og så KB og hans drenge, som talte Rasmus Lotto Larsen og Mikkel Kollerup. Og der var en sjov lille beef der, og folk var ikke meget for altid at give ham credit, fordi han spillede, som han gjorde, og folk synes, at han plasker rundt og bla bla bla. Men en ting, han fik meget credit for venner, såvel som fjender, det var hans evne til at spille PLO Tours. Han uden solver, og ingen vidste, hvordan de skulle spilles dengang, og jeg kan huske, at jeg railede ham en gang imellem, når han spillede de tours her, og han spillede basic på samme måde, som han gør i dag, hvilket er ret imponerende at kunne regne den ud så tidligt. Der er selvfølgelig nogle ting, der har ændret sig, men overall så er det meget det samme sådan med at click race pre og små sizings og sådan noget der. Det synes jeg var enormt imponerende. Han har også vist, at han kan det samme live. Tidligere verdensmester i den periode her i Pot Limit Omaha. Vi ser her på en Sendon Mob 2015 verdensmester ved det 46. World Series of Poker, hvor han cashede for $927,000 og også har haft andre gode resultater. Så sent som i april 25, med sådan en hyggelig lille 7 buy-in win her i Italien. Man kan sige, at Alexander, he walked, so Martin Dam could run, altså en pioner inden for området. Udover det, så var han også bare modbydelig i live cash. Klart den bedste PLO cash gamespiller i Danmark. Jeg har selv haft æren af at sidde til bords med dem på gange på diverse casinoer. Jeg husker tydeligt, at det er ligesom, det er et eller andet klart minde for mig her, hvor vi sidder sammen, og han sidder med sin sædvanlige 600 big blinds, og resten af bordet sidder på de der 100-200, og jeg sidder med mine 200 bigs og får så dobblet op. Er glad, kigger over på Alexander og bare tænker, Jesus Christ, nu skal jeg sidde her og spille 400 big styb mod ham her, og jeg ved bare, at det er han bare så meget bedre til, end jeg er. Måske en eneste gang i mit liv, jeg har vundet en stor pot, hvor jeg var 1% irriteret over, at det skete. Udover det, så i PLO Cash er han verdens bedste. I hørte det her, verdens bedste til at spille sin image og spille, mens han drikker alkohol. Altså, the clear GOAT i den kategori. Ingen kommer close. Så en tredjeplads på den her liste, det er, hvad det kan blive til Alexander. Nummer 2 på listen over de bedste pokerspillere i Danmark siden 2014. Skud Alex KB for at tage det billede her. Jeg ved, at du ser for lige på. Det er for din skyld. Arthur Ullerup Hansen. En gut, som jeg kan sige, jeg har siddet på kontor med ham af 2 omgange i Aarhus. Han er en af mine gode kammerater. Han er min tidligere overbo. Og nok den pokerspiller, jeg har lært allermest af. Grund til han er så nummer 2 på listen her, det er, at han på tidspunkter i sin karriere har bare været god til så mange spil. Han kan lære det hele. Jeg har set ham sidde og spille 3 bord PLO, 3 bord NL
og et bord fixed limit 40k på samme tid på PokerStars, da vi sad sammen tilbage i 2016. Altså, der er ikke et spil, han ikke kan regne ud og lære at tjene penge på, hvis der er fisk nok. Og det er sådan set min største ros, jeg kan give til True, det er hans evne til at vinde penge i poker. Lige meget hvilket spil det er. Han finder sin vej. Han er udover at have spillet Fixed Limit High Stakes, PLO High Stakes, No Limit High Stakes. Så har jeg også set ham spille PLO 8 High, Lower, Better, rimelig højt. Jeg har set ham spille Heads Up PLO, 4 kort, 5 kort, 6 kort, High Stakes. Jeg har været på tur med ham til udlandet, hvor han har spillet High Stakes Tours også, og når jeg snakker med ham, når han forklarer sin måde at tænke på, som ikke faktisk er så avanceret i forhold til nogle af de andre på den her liste, vil jeg sige. Han har aldrig sådan blowet mig away med sin teoretiske kunde og sådan noget der, men det er bare evnen til at få ting til at fungere, der er så sindssygt imponerende. Ja, hvad er der ellers at sige om ham? Altså, han har nogle fine live turneringsresultater her, en tredjeplads, bla bla bla, who gives a fuck, det er et crapshoot, det ved vi alle sammen. Men Tue Hullerup, nummer 2 på min liste. Chapeau. Nummer 1 på listen er, til absolut ingens overraskelse, tror jeg, Henrik Heklen. Også kendt som Facet-listen. Et af de fedeste nicknames i dansk poker. Men nok det fedeste, som blev coinet af den gode Diggledan for godt og vel årti siden, tror jeg det er. Henrik er han er vel den spiller, hvis man skulle tage over de sidste 10 år, der bare kontinuerligt har haft flest år, som bare sådan i pure skill har været nummer 1 i Danmark. Han har excelleret primært i No Limit faktisk udelukkende. Han har været god i online cash, han er god i live cash, han har været god i online tours og god i live tours. Jeg har selv haft æren af at sidde ved siden af ham, da vi sad på kontor sammen i Aarhus, og jeg kan bare huske, hvordan han tænkte på spillet var en måde, hvor jeg, altså på det her tidspunkt, da vi sad sammen dengang, der var jeg også en del af den absolutte elite i Danmark, men den må han tænke på, den må han snakke om poker, og det var bare noget, hvor jeg næsten, altså jeg blev næsten bange for at sige min mening, fordi han var så langt foran mig i teoretisk forståelse. Ja, det gik vildt bare op for mig, når man snakkede med ham, at there is levels to this shit. Altså han kunne bare forstå poker på en måde. Altså jeg kan huske, han havde lavet dengang for 10 år siden snakket i sådan specifikke kort på hånden, der kunne være gode at have, hvilket er noget, jeg først selv har begyndt at fatte meget senere i min karriere. Jeg der knægte rigtig god her, fordi du blokker suited knæk 9 combos eller noget sygt. Og det var for dengang var det totalt mindblowing, og kunne det der mindblowing måske så meget sagt, okay, slap nu af. Han er nummer 1 på Danmarks all-time money list. Ganske fortjent, I guess. Har rejst rundt i poker. Over en årrække de sidste 4 år, hvor han har været bosat i Macau og England. Udover det har jeg også set ham spille online tours, hvilket er noget af det mest lirede, man kan. Og sidde ved siden af ham, når han spiller online tours. Han er simpelthen så reckless. Han tager hvert et eneste spot, han kan, for at han mener, at plus EV, jo større pengene bliver, jo større finalebordet er, jo mere ligeglad bliver han nærmest, og jo mere går han til stålet, kan man næsten sige. Jeg husker en gang, hvor jeg sad hjemme hos ham også, og han havde sit setup hjemme, hvor han sad, og han blev nummer 1 i en Sunday warm-up til, I don't know, $100k eller andet, hvor vi sad og hørte Nephew og Marie K. på repeat. Det er et minde, jeg sent vil glemme. Og en anden gang, hvor han spillede en $25k på Stars, hvor han bliver nummer 2 til 500k, som vi også hyggede os rigtig, rigtig meget med. Jeg har rigtig gode minder med Henrik fra vores kontortid, og jeg tænker, at de fleste kan gå i ryggen på mig her og sige, at han er den bedste pokerspiller i Danmark over de sidste 11 år. Tak fordi I kiggede med.